Så er vi lige ankommet til Val d'Isère. Som I kan se, så den her vej er der ikke rigtig noget. Jeg har været i gang i 30 timer, og jeg er så færdig. Og jeg flyver så meget næste gang, jeg skal nogen steder hen. Nu skal vi snart til i byen, og vi er her i Val d'Isère, og det er futuristisk spændende, og hvad vil du gøre? Stop den stil, vi kører her i Val d'Isère, det er party hard, det er præcist, og jeg vil gerne møde jer på dansegulvet i aften, og det kan jeg simpelthen ikke vente med. Vi har et interview med en topmodel. Altså det er rigtig hårdt at topmodel, fordi der er så fucking mange agenter, der ringer til mig, og jeg er sådan, hvor fuck skal jeg model hen, jeg ved det ikke. This is my topmodel, my name is Tara Banks. She's my manager. Jeg er Bambi på Glat Isli PT. Det ved jeg, at du holder fast i mig. Er det stadig gået væk? Nej, det tager kraftedeme stadig. Kom nu, seriøst. Ej, seriøst. Hej. Hvorfor er det godt højere? Seriøst. Skal vi ned til sig? Ui, hvor var det bræt. Og 3, 4, 8, 9. Stadig har en fucking sikker blodomløb. Og der er også bare alle de jækker, seriøst. Er du idiot? Ja, det er der kom nu. Det er den næste bræt, jeg løb med det der. Ja, hvor noget. Der mangler noget salt der. Skal vi kan det? Ja, tak. Ej, Katrine. Hey, det her fungerer faktisk. Det var hårdt for dig. Skal I på Hver gang du kom ned til os. Skal du Dondon? Kan jeg det? Skal du på Dondon? Ja, præcis. Det bliver sindssygt. Er det en god mad? Mit liv. Lasmi, du er sikkert sød nok, selvom du er dårlig smag i festen. Sofia! Sofia! Du 24. Du fortæller mig problemer, ikke? 24. 12 år. 48 år. 12 år. Vi snakkede lidt om, at en jomfru. Hvad? Er han jomfru? Det ved jeg sgu ikke. Godt lige, hvad man skulle poppe det cherry, hvis det var. Ej, der er en, der er nødt til at holde mig, der glider. Nu forsøger Tjøben at vende tilbage og genoprette den fortid, der er akut. Og så Maiken er bare sådan, ej Niels, kan du ikke mere op? Og jeg havde bare været sådan der, flygtet fra ham. Jeger, bom og leder, Hosen, langrennsski med ridesal. Solen steker her og alle klikker etter DJ Dan Øl.
stikker her og alle klikker etter DJ-dagen. Øl, må ha whisky. Øl, må ha whisky. Øl, må ha whisky. Øl, må ha whisky. Ram-pa-pa-pam-pa-ram-pa-pa-o. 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 Jeg skal sætte jer mega af. Det ryger han vel. Lad os gå ryge. Jeg hedder Morten Heide. 2800. Nej. Jo. Fuck, han lægger ikke. Fuck, det er ikke fucking slukket, mand. Fuck. Der er ikke mere tilbage. Ej, det er surt. Hvad laver du, Helena? Hun filmer dig. Oh, that's so awkward. Yeah. So pretty. So pretty. I'm gonna powder you, baby. My God, powderlicious. Ow. Wanna see what is my good bag? Okay, I'm gonna take some makeup on right now. Right now. Makeup tutorial. This is my. I'm gonna use this Volume Million Lashes Access from I don't know where it's from actually. L'Oreal Paris. I think this is quite good, but yeah, you know. And then I'm gonna just like work it. That was my that was my makeup routine. And keep watching and follow me down on the link below. Vi var lige at spørge om Nej, forstår du, hvad hun siger? Lad den ligge. Hold kæft, hvor hun sur ind der, hvad der sker her? Hallo, hvad der sker her? Jeg forstår simpelthen ikke. Status er nu, at vi skal tage Sofies næste spil, og hun har aldrig prøvet det før. Zoom ind, du skal zoome ind. Sofie, kom ind. Lad os tage sex. Den er ved at være 5. Og jeg skal i lufthavnen om 50 minutter. Og det er ikke sjovt. Suicide, yeah. Woo. Sad boys. Shawty, I'ma do things that you ain't ever did. Finna wake up next to you in my crib, cause I'ma make you hurt. I'ma make you hurt. I'ma make you hurt. I'ma make you hurt. Shawty, I'ma do things that you ain't never did. Finna wake up next to you in my crib, cause I'ma make you hurt. I'ma make you hurt. I'ma make you hurt. I'ma make you hurt. Sad boys, we on deck. Am I awake? I gotta check. Went to sleep, never came back. I'm the same guy smoking loud back. I stop right back. PCP attack. 3D pills, holes on my ball sack. They don't know how to act. High tech watch, high tech lock. Broken sky, plastic box. Got